Glædelig jul til alle jer hjemme i Danmark. Her er en lille video fra Michigan med de bedste hilsner til hele familien og alle vennerne derhjemme i god gamle Danmark. Jeg tænker mig at vise lidt af, hvor det er, jeg bor, hvad jeg går og laver i den verden, jeg render rundt i herovre. Så kig med de næste par minutter og se, hvad det er for Amerika, jeg lever i. Lige nu står jeg på taget af vores hus. Vi har det ene hus her, og det blå hus, og det røde hus her. Det her er tagterrassen, hvor mange af vores fester bliver holdt. Hvis man skal have noget frisk luft, kan man lige gå herop og få en. Og her er mit værelse. Det er jo ikke meget. Jeg får for mine 3.000 kroner, men jeg har min seng og min sofa og mit skrivebord med min computer, så jeg har alt hvad jeg skal bruge. Og der er stadigvæk udsmykning fra de forrige beboere her, så. Og min egen væg med Magnus og nogle af de ting, jeg har lavet herovre, mens jeg har været her. Her har vi så udgangen med tv-stuen og klaveret. Og herovre har vi rygerummet, hvor vi også tit sidder og spiller kort og ting og sager. Køkkenet ligner et bumpet lokum i dag. Folk er taget hjem på ferie, og der er ikke rigtig nogen, der har som opgave at gøre rent her i køkkenet over ferien, så det bærer præg af, at der er mange mennesker, der bor her, og ikke så mange, der gør rent. Her er vores opholdsrum. Vi har køleskab, et ødelagt fodboldbord, poolbordet og pingpong. Og ellers er det jo her, vi spiser aftensmad. Og der har vi Ali. Her er så vores hus set udefra. Vi har pludstemperatur i dag, så sneen er lige så stille begyndt at smelte. Men den har også været her i lang tid, så vi er ved at have noget brun sne over det hele. Gaden vi bor på her hedder Forest Avenue. Den er en del af Student Ghetto, så alle de huse, der ligger hernede af, er proppet med studerende. Så der er nogle gange rimelig meget gang i gaden her. Vores hus er det røde hus her, hvor jeg bor oppe i vinduet på første sal til venstre. Og så har vi vores kobling og det blå hus. Efter jeg hentede udlejningsbilen, kørte jeg en tur ned igennem State Street, så I kan se, det er det. Her til venstre er diagonalen, som går igennem hele campus. Skråt igennem. Jeg kører over for grønt her, men som I kan se, så går folk ikke så meget op i lyskryds her i Ann Arbor. Og her er noget af universitetet, en af de mere pompøse bygninger. På venstre side og herovre på højre side kan I se et tårn, der begynder at nærme sig. Det er Michigan Union. En slags studenterhus, men selvfølgelig meget større, meget flottere og meget mere organiseret. Det her er Carytown, som er et område lige uden for campusområdet. Det er her, hvor vi arbejder. Vi har pizzeria lige hernede, og her har vi noget, der hedder People's Food Co-op, som er et økologisk supermarked med en masse godt stof. Og her er en Café Verde, hvor vi får kaffe hver dag. Vi får gratis kaffe dagen. Og så her kommer Menlo, hvor jeg arbejder. Der er ikke nogen derinde i dag, så jeg kan ikke tage med indenfor, men I kan måske lige se lidt her. Og her er vores juledisplay. Ja, det var så alt, hvad jeg nåede at få optaget her i løbet af formiddagen. Men jeg vil bare ønske alle sammen en rigtig god jul og et godt nytår. Og pas godt på jer selv.